velkommen til en fucking ny video. Er du sindssyg et vejr i dag? Det er helt, helt skyfrit. Det er ikke overskilt. Er du sindssyg? Det her, man kan bare mærke, at vi er på vej til sommeren 2019. Ej, jeg ved godt, vi er i 2020. Vi venter lige til ham her, jomfruen, kører forbi. Er du sindssyg, næse, mand? Men ja, vi i dag, I ved, at jeg skrev på min Facebook, at jeg har fundet noget på min knallert. Og I ved min tidligere video, hvor man kunne se en taber knallertyv, som prøvede at tage den midt på aften. Den aften, når han prøvede at tage den, så undrede jeg rigtig meget, hvordan vidste han, at jeg var hjemme hos en af mine venner? Hvordan vidste han det? Vi kører snart hjem til, hvad hedder det, til min ven, for det er der, den er. Ind i garagen, vi tager den ud, og skal jeg nok vise jer, hvad jeg har fundet på den. Det vil vise jer, hvilken taber de er, og jeg er 100% sikker på, at det er dem. I en af mine tidligere videoer, så sagde jeg også, at de havde farvet, hvad hedder det, baglygten blå, så man kan slet ikke engang se på aften, når man bremser eller når man kører bagfra. Og på den ting, så jeg også, at der blev farvet noget med blåt. Er du sindssygt, den er tunet, mand. Men ja, vi ryger lige den her, og så tager vi derover, og så skal I nok se, hvad jeg har fundet. Okay, så kører vi. Er du sindssygt, man kan bare mærke sådan noget varm luft. Det er utrolig luksus, det her, mand. Sådan der. Sådan, så har jeg også installeret chokeren, så nu lyder den perfekt. Jeg har også strammet kæden lidt mere. Jeg skal virkelig have hjælp fra en professionel til at stramme den, så jeg ikke behøver at stramme den på lang tid. Er du sindssyg, mand? Og det er også et stort problem, når man ikke har de rette værktøj. Når man ikke har det rette værktøj, så kan man ikke gøre det på en ordentlig måde. Okay, min ven, han skrev lige til mig, og han siger, at han er hjemme lige om lidt, så vi kører lige lidt rundt, og så tager vi det over. Sådan, vi stopper lige af her, for jeg kan ikke køre og skrive samtidig, for I ved det svært. Man kan ikke bruge en hånd og skrive med den anden på grund af det med gear. Det er ikke ligesom en knaller, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så ja, vi lader den lige køle lidt af. Jeg ved, at den ikke har behov, den ikke behøves for at køle af, men vi skal lige skrive med min ven der, og så skal vi se, om han er kommet hjem. Så bare bliv hængende. Er du sindssyg, mand? Er du sindssygt værd, mand? Er du gal? Crosseren ser godt ud. Skriv lige ned i kommentaren, hvad I synes om det der carbon, jeg har lagt foran, og der ved hjulet, hvor der står Polini. Hvordan ser det ud? Altså, det ser meget bedre ud. Den ser meget mere aggressiv ud. Plus, det her, jeg har lagt her bag i, men der er begyndt at være sådan nogle slags, som stikker ud, mand. I ved, ligesom hvis man har en stiv en. Så ja, jeg har ikke fået svar endnu, men vi venter lidt mere, og så skal vi se. Okay, han har lige skrevet til mig, og han er hjem om cirka 5-8 minutter, sagde han. Så vi kører bare en lille tur, og så tager vi der. Er du sindssyg? Og så er den her gået af. Den der steward, som plejer at gå ud her. Er du sindssyg, mand? Det er derfor, det lugter ud som meget benzin. Skal vi kravle op af den her bakke med knallerten, eller hvad, mand? Kan vi klare det? Jeg gav ikke engang halv gas. Er du sindssyg? Den klarer det bedre end en crosser, mand. Er du sindssyg, mand? Er du sindssyg? Jeg var ved at glide, mand. Man skal altid vise respekt, når man kører sådan her vej. Især hvis der kommer nogen med deres dyr. Står hende der på ski, mand? Har hun råd? Der er jo ikke engang sne udenfor. Hvad tænker hun på, mand? Det er ikke sne. Hvad laver hun?
Får man ikke? Okay, undskyld. Her, tak. Jeg trækker den i stedet for vejen. Det er bare for at vise respekt for, at det er sådan et privat område herover. Og det ser ud til, at hun var dansker. Er du sindssyg, mand? Ja, man kan se derop, at der står ej moped. Ej, det betyder ej moped. Det betyder, at knaller der må ikke køre der. Er du sindssyg, mand? Okay, det er også godt nok, for jeg har brug for lidt motion. Så det er 50-50, hvis I ved, hvad jeg mener. Vi trækker den lige herover til. Er du sindssyg? Jeg har allerede sidestik, mand. Min kondition er det værste. Er du sindssyg, mand? Sådan der. Dejligt at køre herover med crosser. Er du sindssyg? Det er meget, meget fedt at køre her med crosser, end det er med knallert. Det er så stille, men man kan bare høre de der fugle, de synger og sådan noget. Ej, jeg laver sjov med jer. Slap af, mand. Slap af. Jeg ved godt, du er hurtig, mand. I ved, at min anden video, jeg lagde op, hvor jeg skrev, at vi blev jagtet af en politi-civilhund. Det var en hund, som havde sluppet fri fra politiet af. Og der hvor vi var, politiet de plejer at træne sin hund derover, så den havde sluppet fri fra lidt langt afstand. Er du sindssyg, mand? Er du sindssyg, mand? Min ven han er hjemme nu, så vi tager hjem af, og så skal jeg nok vise jer alting. Sådan. Så har vi jo hentet hånden. Er du galt? Den ser godt ud, mand. Ja. Du er sindssyg, mand. Er du sindssyg? Okay, er I klar til at se det? Jeg tror, jeg bliver... Er du sindssyg? Jeg kan ikke trække vejret så godt. Men... Okay, vi... Eller nej. Det er lige meget, han ser det. Jeg bliver nødt til at tage hjelm af, så kan I se, hvordan det ser ud. Kan I se? Kan I se også, hvor der er én batteri? Og den var lige mod fast der. Vi prøver lige at tage den af. Prøv at se. Er det ikke sygt? Er det ikke sygt? Det er en GPS. Prøv at se, hvor sygt det er. Det er definitionen af de største tabere nogensinde. Prøv at se. Sådan vidste de, hvor jeg var henne. Sagde det her, som er farvet blåt. Kan I huske i en af mine andre videoer, hvor jeg sagde, at de havde farvet den her lampe blå her, så man ikke kunne se, når man kører eller bremser. Vi skruer lige de her skruer af, så I kan se bevis også der. Og jer, som sagde, ej, det fik. Her, op i jer, op i jer. I havde jeres liv, mand. Er du sindssyg, I havde jeres liv. Se, bevis, op i jer, mand. Okay, vi tager lige de her af. Skruerne. Okay. Det er en rigtig størrelse. Okay, jeg filmer med en hånd. Okay. Og mange sagde, at jeg har vendt den her forkert, så jeg kan lige så godt lægge den på rigtigt nu. Jeg håber bare ikke, skruerne falder ned, og så kan jeg ikke finde dem længere. Ligesom mine haters, de kan finde deres lille reje. Sådan der. Måske kan man tage den af nu. Nej. Hatersne, de sidder stadig fast. Den her er løs. Og den her er løs. Kan I se? Og jeg ved, at man også kunne se det i andre af mine videoer gennem det her glas, at det var blåt. Prøv at se. Og det er præcis det samme farve som det her. Er du sindssygt nogle taber? Okay, hvad snakker I om? Den her var ikke vendt forkert. Hvad spiller I kloge for? Den her var ikke vendt forkert. Man kan jo ikke engang lægge den fast ind. Den var ikke vendt forkert. Den skal sidde på den måde, jeg lagde den på. Altså, hvad snakker I om? Bare på grund af, at der var en, som skrev det i kommentarfeltet, så skrev alle sammen det.
Er du sindssyg? Er du sindssyg? Jeg beholder den her, for hvem ved, måske skal jeg bruge den til et eller andet. Og ni luffer det. Tror du aldrig, jeg skulle hitte den her? Amatør der. Ni er de største amatør der. Ni kommer aldrig have noget bra i jeres liv. Jeg ved inderst inde, at ni hårder jeres liv, og ni ville ønske, at ni har det samme liv som mig. Okay. Det var alt for i dag. Hvis du er ny her på kanalen, så husk lige at subscribe, like den her video, og så ses vi næste afsnit. Er du sindssyg, mand? Vi ses!